I værket Double Trouble af Eladio Amoroso, ja, der testes den organiske form, hvor han sætter rodfæstelsen op mod glansbilledet. Nej, det passer ikke. Det er to piggemænd. Og det ved Eladio også godt, han har lavet. Og vi bad ham lige tænke over, hvad han havde gjort. Det gjorde han så. Eller det havde han faktisk allerede gjort, da han lavede værket. Fordi det, der er meningen med de her to peniser, der slanger sig, det er nemlig at lave en provokation og tænke lidt over, hvad er provokationen og graffitiens rolle i kunsten. For tidligere så var det jo ikke fint at lave graffiti, og alligevel er graffitien fundet ind hos Parnasset. Den er nu i gallerierne, den er på museerne, den er i kunstbygningerne. Det, der så sker, det er jo, at det er en særlig graffiti, der kommer ind. Og alligevel så kan man se skævt til måske graffitiens mest simple og basale form. Det er nemlig penisen. Det er der, hvor rigtig mange har startet, når de har tegnet noget tilfældigt. Og Eladio synes jo egentlig, det er mærkeligt, at vi kan blive provokeret af noget så simpelt. Det han videre tænker er jo også, jamen er det ikke mærkeligt, at vi kan blive provokeret af det her? Vi kan se det her som en provokation, når det i virkeligheden er så enormt meget dårligdom og forfærdelige ting i verden, som egentlig burde skulle mere på, end at nogen tegner falske former på et lærred. Tanken er jo ikke ny som sådan, men udføres her på en særlig måde. Hesteoffringen af Bjørn Nørgaard er jo også en protest mod Vietnamkrigen. Det er ligesom ideen med, hvis vi bliver provokeret af det her, hvorfor bliver vi ikke provokeret af det her, som er værre? Så Eladio, han synes egentlig, verden er så lidt mærkelig. Den er lidt arbitrær. Der er nogle kræfter, som styrer nogle ting, som vi ikke nødvendigvis helt ved, hvor kommer fra. Og nogle gange, så er svaret på det, det er at lave to dillere, der er over kors.